I dag skal jeg vise jer, hvad jeg har i min taske, og vi tager altså udgangspunkt i min Louis Vuitton Pochette Métis, og de ting, jeg altså altid tager med, når jeg skal ud af døren. Jeg har en hel masse beauty i, så jeg tænker, at vi starter med det. Og noget af det vigtigste at have med, synes jeg, det er altså en powder puff. Det kan virkelig gøre underværker i løbet af dagen. Så kan man lige sådan ret ens concealer og lidt forskelligt. Så har jeg altså den lip combo med, som jeg har på den pågældende dag. Og i dag har jeg altså brugt de her 2 produkter fra MAC. Men jeg har altså stadig også en Pillow Talk lip liner med. Den kan jeg ikke leve uden. Og så også en lip på med. Det synes jeg også er rigtig vigtigt. Også lidt beauty-relateret, så har jeg også altid en lille parfume med. Så har jeg også altid en hel masse tyggegummier, nogle halvåbne pakker og nogle nye. Og det her, det er seriøst min yndlings. Og så lidt praktiske ting, så har jeg køresygepiller og panodiler. Jeg plejer også at have allergipiller, men dem er jeg simpelthen løbet tør for. Og så også altid nogle bind, hvis jeg nu selv skulle få brug for det, eller at jeg lige skal hjælpe en anden. Jeg synes også, det er rigtig vigtigt at kunne sætte håret op, så jeg har også forskellige ting til det. En hårklemme og nogle hårelastikker, fordi det er så rart at kunne fjerne håret fra ens ansigt. Så det er faktisk ikke så mange ting tilbage, men vi har alligevel en håndsprit. Jeg føler, det er noget, alle har i sin taske, især sådan efter corona. Og så et par AirPods, det elsker jeg også at have med, især hvis jeg sådan skal ud og bruge offentlig transport. Og det sidste ud over min telefon selvfølgelig, det er en punkt, hvor jeg også har mit nøglebund i. Og det udgør faktisk alt det, jeg har nede i min taske. Nogle dage sniger der selvfølgelig nogle andre ting ned i, og når jeg har været ude, så ligger der også kvitteringer og alt muligt. Men det her er i hvert fald det, jeg altid sørger for så vidt muligt at have med, når jeg skal ud af døren.